planen for i dag, det er, at vi skal lave en lidt større farm. Og vi skal ned og udforske lidt mere mine. Se der er mine. Okay, jeg husker det ud fra. Ja. Jeg tror det er dårligt internet. Oh my god. Hvorfor kan jeg ikke samle de ting op? Ja, gør det. Nej, det sker ikke vel. Seriøst, du laver sjov, ja? Oh god, nu skal vi lave tools. Indtil vi finder en ny ø. Undskyld, det var ikke en lyd. Den her mus, den dobbeltklikker. Altid. Der er lige kommet med bubbelen. Bare tag noget vand, og så sæt det dernede. Ja. Okay, jo, vi skal også have lavet noget fence. Hvad? Ja, du får lige lidt mad af mig. Jeg er lige spist færdig. Her, her er 3 stykker mad. 1, 2, 3. Okay, jeg tager lige mine ting. Der. Har jeg mit armor på? Tror jeg ikke det er. Mystisk.
Shit, mand. Hvad hvis vi løber ud af torches? Yes. Saplings i kister. Nej. Undskyld YouTube, der kommer lige et lag igen. Ja, det er bare sindssygt dårlig internetforbindelse mellem os to. Ved ikke lige hvorfor. Nej, det er sådan noget. Wow. Shit. Nej, det. Og så dem der to, dem skal vi have smadret. Ja, hvor er det fedt. Og så skal vi have bare. Nej. Altså, jeg vil hellere finde 3 nu, end jeg vil finde... Håber jeg lagger i videoen, fordi i min sidste video, der laggede jeg, men jeg laggede ikke ind på spillet. Ja. Ja, fordi jeg tror snart, jeg køber en capture ting, sådan så. Ja, det er ikke, altså handicappet. Jeg skal nok sætte en torches, men jeg prøver at spare lidt på dem. Og den her gang har jeg husket at optage. Kan du huske sidste gang? Det var dumt. Det er jo mega dumt. Nu ved jeg, hvad jeg glemte. Jeg glemmer det altid. Jeg glemmer den skål. Iron. Jeg har fundet flint. Mangler vi bare nogle flere af de der tingester. Dam, dam, dam. Jeg tror, vi skal bygge videre på en bro, sådan, så vi kan finde noget land. Altså, kan vi ikke lige prøve at bruge bare kreativt, sådan, så vi kan se, om der er land? Om jeg orker seriøst ikke bygge sådan en lang bro og spilde alt vores cobblestone på det. Ja, men vi har jo ikke så meget træ tilbage, så vi ødelægger alt for mange pickaxes. Du ved. Det passer. Det pissende passer. Med Dirk passer. Men det passer pis med Dirk passer. Dirk passer din spasser. Nej, det vi må ikke. Vi må ikke snakke sådan på YouTube. Det er simpelthen ikke okay. Oh god. Der kriber. Nej, lad nu være med at springe. Oh my god. Ja. Vores ø, dem bliver ødelagt. Fik I den ø ødelagt? Det var bare svært ikke god. Ej, hvad? Ikke engang. Jeg tror, jeg går ud og bygger videre på en bro.
Jeg tror, jeg tager sound off. Nej, nu kommer det lægge igen. Not good, not good. Nå, han kommer sikkert tilbage lige om lidt. Nej, han mistede så åbenbart connection. Ja, men... Hvad fanden, din server den lukkede ned. Nej, hvad? Jeg havde lige bygget sådan en lang bro. Det, ja. Der er jeg ikke. Jeg har lige bygget sådan en dejlig bro. Ja. God sommerferie, mand. Ja, vi håber alle sammen, det bliver dejligt. Heri, hvad skal du egentlig i sommerferien? Seriøst? Hvordan jeg lever mit liv. Jeg synes, der er meget øde herude. Noget, som får det til at lægge mindre. Hvad er forskellen på tiny og fancy? Tiny. Fast. Det er derfor, jeg kan ikke lide min mus. Prøv at se, den dobbeltklikker bare over det. Prøv at se, den dobbeltklikker bare over det. Hele tiden. Nej, men... Du kan se det en gang, når det kommer på YouTube, altså. Et sekund. Jesper, lad være. Gå lige. Helvede sås, mand. Jesper, gå nu din vej. Not funny. Jesper, lad nu. Dong, dong, dong. Det er nok fordi vi er os. Ikke sjovt. Ikke sjovt. Jeg tror, vi laver mine her under vandet. Jeg vil løbe til tør for cobblestone. Na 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 na. Det var god. Jeg tænker sådan lidt på at lave sådan en let's play by single player. Det kunne faktisk være, ja, det kunne da være ret sjovt, synes jeg. Sådan. Nå, nu kan man ikke engang se der, hvor vi bor mere. Så langt derude. Og jeg kan se solen, den står op. Det ligner land derude. Prøv at se, det går sådan op.
Høj, det går op. Nej. Jo, det er land. Hvad? Er det land? Ja, det er land. Heri. Jeg har fundet land. Jo, det har jeg. Fuck, hvor dejligt. Jeg har fundet land, og det ser ud til, at det er... Ja, jeg kan ikke rigtig se, om det er stort, men det ser ikke så stort ud. Men det kan være, der er lidt saplings. Ej, det er der fandme ikke. Det er sådan en lille bitte ø. Eller prøv lige vent. Det ligner der. Er der noget derude? I have really no idea. I hope. Ej, seriøst. Bare sådan en lille mini-ø mere. Jesus Christ. Og det er faktisk en pæn stor ø. Den er større end vores egen. Nej, det er der heller ikke. Det ligner også, der er en ø derude. Jeg ved ikke, om det er en ø. Altså, lige nu er jeg bare faret vild ude i vandet. Jeg svømmer. Min båd. Hvad snud. Hvis det der det er ny, så er jeg bare sådan et kæmpe sted. Så bliver jeg glad. Hvor du er, det er det ikke. Finder noget på den anden gang. Shit, der er mange blæksprutter. Hvad for noget? Wow, der er mange blæksprutter. Og hvad? Ude i Stenvejen. Bag ved huset. Ja. Yeah. Må jeg altså give båden til mig, så skal jeg nok sejle rundt. Men jeg skal lige huske koordinaterne, hvor vi bor. Fordi hvis jeg far vil. Nej. Ej, den har du mistet, har du ikke? Ja, det kan være, jeg har gravet forbi noget land. Ja, det kunne være sjovt, hvis jeg var det. Nej, jeg tror, jeg er gået forbi noget land. Nej, det er bare vores egen ø. For pretty. Ej, den anden ø, jeg fandt, den er faktisk ikke nær så stor som den der, vi har normalt. Eller i bredden sikkert, men ikke lige så høj og sådan. Det vil sige, at du ikke skal lave en båd. For vi har fandme brug for det der. Ej, mand. Haha. Creepy lyd. Så tager jeg en vej den anden vej. Det lyder godt. En vej den anden vej. Det er nemlig rigtigt. Nå, ikke der. Jeg tror lige, jeg laver en båd. Ja, jeg laver også en. Jeg overgår ikke det der. Jo. Det går nok. Vi skal nok finde noget. Shit, vi har kun 4 stykker træ. Vi dør. Ej. Så husk ikke ødelægge båden. Nej, hvad? Hvorfor gjorde den det? Here.
Both. Der røg connection lige igen. Dam dam dam. Sejl. Jeg kan bare høre spammer. Oh ja. Det var også meningen. Jeg går bare lidt lige ud. Ja. Halleluja, halleluja. Jeg tror... Nej. Nothing land. Kun en slags... Land! Jeg har fundet land med 3! Ja! 3! Og jeg mener det. Nej, nej, ikke tilbage, ikke tilbage, ikke tilbage. Okay. Jeg kan ikke komme op af min båd. Sådan. Det var bare læk. Okay, det er den modsatte side af der, hvor du kom. Det er lige meget. Der er også kul her. Den her ø, den er sgu da meget bedre. Serverne, bugger fuldstændig. Nej. Nu regner det også. Ja. Og der er fandme også miner det hele herude. Lag. Ja, det regner. Kan du ikke lige... Er det ikke okay, vi slår regn fra, fordi jeg slækker af helvede? Okay. Jamen, jeg er bare så vant til at cheat. Ved I hvorfor? Total. Jeg er en motherfucker cheater. Hey, tror du ikke, vi skal slutte episoden på den her måde? Det er en dejlig måde at slutte på. Finde. Nej. For helvede, du har diamond alt på dig, har du ikke? Hej. Hvis du ikke kunne finde det. Shit, så var du nødt til at drukne dig selv. 6 stykker træ, okay. Jeg venter her indtil... der er også en ø derude. Holy crap. Hello. Ja, sapling. Godt. To saplings. Come on. Det er rigtig godt. Imens I lige sapliserer. En masse sapling. En masse sapling. Jeg kan godt lide det her træ. 4 saplings. Jeg har fundet 2 øer. Jeg tror den anden, den er giga enorm. Nej. Fordi at jeg lige skal over til den ø og tjekke den ud. Nej. Vi skal lige se. Der er sukkercanes derovre. Der er sukkercanes. Ja. Nej. Du må ikke knække. Du må ikke knække. Kan du blive der? Hvis du bliver det, så er du min bedste ven. Okay, der. Godt. Så kan vi få sukker. Vi kan få sukker nu. Ja, vi kan få sukker. Nej, ikke igen.
1 sekund YouTube. Lag again. Nå. Kommer sikkert tilbage lige om lidt. Dum dum dum. Yay, sådan. Ikke mere læk. Det var dejligt. Okay, Heri. Dit internet, det er ikke særlig godt. Hey! Du har foundet me. Kom så. Kom lidt hurtigere. Jeg sidder stok i en båd. Okay, vi har også fået sukkercanes nu. Altså... 4 søde, seje saplings. Okay, okay, vi slutter episoden, når vi er kommet hen. Hjem, hjem. Ja, whatever. Okay, det var alt for episode 6 for mig, og episode 1 eller andet for Heri. Fordi han laver dem sådan på en anden måde, end jeg gør. Jeg laver dem... Okay. Det er episode 8 for dig. Ja, du har lige uploadet episode 7, og jeg har lige uploadet episode 5. Mine videoer, de er sådan 6... Nå, ja. Han... Ja. Men vi ses i næste afsnit. Det her, det var episode 6 for mig, og episode random for Heri. Men vi ses næste episode. Goodbye.